Moin. Vi vil vise lidt om det her fyrværkeri, altså det her er lidt om vores småkrudt. Ja. Først så har vi en dancing butterfly. Hvor mange har vi af dem? 1, 2, 4 stykker. 4. Og så har vi X stjernetosset. Det er ikke fonde ting. Hvor mange har vi dem? 4 styks. Og så har vi sådan nogle små container her. Flash. Nå, ja, hvor mange har vi så dem? Og dem har vi 8 af. Ja, vi har ikke rigtig prøvet det der. Og så fik vi dem her ud fra Bygma. Har du prøvet det? Åh, helt sygt. Ud fra Bygma, vi fik gratis. Ja. Som de her kedelige UFO. Og fra Bygma. Det her var klaret med 2. Nej, 1. Ja. Og dem her. Det ved jeg sgu ikke hvorfor. Det er sygt. Fra Nyborg. Ja, det kan være. Og så har vi dem her, det er fra T. Hansen. Dem købte jeg 48 stykker i 2 pakker. Det er 24 kilo. Og dem her, de er fra Hjemmehjælp. Så har vi små røgner. Hvor fanden har jeg dem fra? Det er alle mulige gratis pakker, fra Nyborg. Så skal gerne ud ting. Hvor har vi dem til? 1, 2, bare kun 2 stykker. Så dem her, det ved jeg, den har fået 1 af. Okay. Nå, det ved jeg. Det er den nye. Det her, der har vi taget hyldstød ud af et megahyldt fra Harald Nyborg. De fik så fint. Ja, lige så jeg lige ved andre der. Ja, det gør jeg. Og de her små, de er ret fede. Så har vi ikke En noget. sygt undskyld. Så har vi ikke noget. Jo. Så har vi den her. Vi troede, at det ville være noget bedre, sådan noget cracking eller sådan noget. Det er faktisk sådan noget svansættet, så det er virkelig. Og så er der dem. Det synes jeg er virkelig godt. Og så har jeg lige. Dem her. Gå og lave cola på. Så har jeg lige været i gang med at. Og stort hækken fri fra Buk. Skide godt. Den fik noget 3 år. Så har vi lige været i gang med at lave nogle stryger. Altså først så kanonslag, så kommer du sådan en halv tændstik ned i og sådan noget, så kan du bare skifte sådan her af pakken, og så. Ja, senere der laver vi lige en video, hvor vi flyver ind af. Ja. Så skal jeg lige vise. Jeg har den her snak. Jo, det kan. Kulturen. Og så har jeg, jeg ved ikke om I kan se, masser af par 6 stykker. 2 pakker med prop. Så nogle andre ting, og så har jeg lidt flere frontesæt, og jeg køber mange flere på det. Ja. Ja. Præcis.